For det er den endelige afsløring af missionen, dens betydning og formål. Og denne afsløring er dermed en milepæl i sagens historie. For selvom den har været forberedt siden de allerførste bøger og artikler i Kosmos, er det først nu, Martinus kort før han forlader det fysiske plan, at sagens inderste og egentlige identitet bliver vel direkte ud, åbent og ligefremt. Resten er op til os. Det vil sige ret at forstå, hvilket værk der er tale om, og hvilket ansvar det giver at kende det. For lige at slutte det helt af, så har jeg her et citat, som stammer fra Martinus' aller sidste offentlige tale. På hans 90-års fødselsdag. Men nu er det sket. Den åndelige videnskab er kommet til verden, og hans, det vil sige kristen, bebudelse om talsmanden, den hellige ånds komme, er blevet opfyldt. Det jeg fortæller, er det talsmanden, den hellige ånd fortæller. Menneskene får om kort tid adgang til det, når livets bog for første gang kommer ud på et offentligt bogforlag under titlen Det tredje testamente. Det var de aller sidste ord, Martinus udtalte offentligt, inden han takkede tilhørende med information om, at værket var skrevet i bøn til Gud, og at han stadig efter sin død ville følge med fra den åndelige side. Man kan altid spekulere på, hvorfor det ikke lykkedes for Martinus at færdiggøre bogen, Det tredje testamente, som han arbejdede på i 70'erne, som en introduktion til livets bog og hele værket, og som han så frem til at udgive på Borgens Forlag. Måske var det fordi, at det med den valgte titel på det samlede værk ikke længere var nødvendigt. For titlen siger, sammen med forsidesymbolet, det hele. Den formidler som intro og appetizer alt, hvad der er nødvendigt til enhver, der mentalt er på bølgelængde med indholdet. Det var det. Hvordan er der? Vi har middagsmærke kl. 12. Jeg tænker, at vi skal tage spørgsmål med det samme. Er vi noget loot? Ja. Så vi rækker hovedet op og spørger. Vi har sikkert mange spørgsmål til det her. Jeg tror bare, vi spørger med det samme. Og så vil vi have en pause på 12 til. Vent, Mads Lut. Ja, jeg tænkte, du, i starten der viste du sådan en liste over lande, der var mindst kristne. Der stod også i Israel. Det undrede mig ikke. Ja, men det er jo fordi, altså de... Hvor står... Det er på fjerdepladsen. Men det er jo rigtigt. Men altså, der er mange i Israel, der ikke er ortodoxe, jo, og som er sekulariseret. Okay. Så det må være derfor. Altså, de ortodoxe jøder, de spiller jo en kæmpe rolle som pressionsgruppe og som politisk faktor, men antalsmæssigt. Er de ikke tilsvarende repræsenteret? Jeg skal også sige, at der var rigtig mange indflyttere fra Sovjetunionen, fra det kommunistiske, og der var mange jøder, millioner af jøder, der kom derfra. Det var jo ateister per... Det var forbudt med kristendom jo, i Sovjet i 70 år. Så der var kommet mange ind derfra. Og så er der en anden interessant ting. Hongkong er været 70% af ateister. Du sagde, at det her var, når høj intelligens er de ateister, at Hongkong har verdens højeste intelligens, kvotient, gennemsnitligt på 106. Så det stammer jo fuldstændig med, at der er 70% der, og de ligger i top, og de er også top i verden med intelligens, som land, eller by, eller hvad det nu kaldes. Man kan jo spørge sig, hvordan man gør sådan noget op. Man har et stort datagrundlag, fordi man kan spørge folk via internettet. Jo, men bare en spørger. Ja, det er rigtigt. Hvad er det for nogle spørgsmål, der ligger bag? Dem, der tror, de er ateister, er det måske ikke. Nej, eller omvendt. Ja. Ja.
kan du køre en tilbage der, hvor der er træ på? Den der. Jeg kom arbejder jo ham på fabrikken i Tjekkiet. Alle kirkerne er lukket. De går slet ikke op i det der. Det bekræfter jo bare det der, jeg arbejder nede i 25 år. Og det er jo simpelthen bare religiøsitet. Det bruger man ikke til noget med. Og det var juleaften og forbudt og alt muligt. Altså, de går slet ikke op i det. Så det passer meget fint med min erfaring, hvordan det er. Men er det også sådan i Hongkong, at det egentlig er, fordi det er bare forbudt, og det er derfor, den er så høj? Så det er ikke kun på grund af intellekt, det er også på grund af tvang. Jeg tror, det er to forskellige. I Tjekkiet, der var det forbudt, ikke? På grund af kommunismen, jo, som var ateistisk. Og i Hongkong, der tror jeg, der har de jo haft fri styre og demokrati rigtig længe under englænderne. Jeg tror, de var frivillige at høre ateister derude. Men der er jo Østlande, som, hvor den ortodokse kirke står stærkt i dag. Ja, Rusland for eksempel. Ja. Så Østlande er jo generelt ikke med på den her liste. Det er jo ikke særlig stærkt repræsenteret. Det andet billede, du lige viste, hvor at det er Sverige, ja. Hvor i Sverige, at der er så mange, der ikke tror. Ikke? At det fatter ikke, at de ikke tror. Nej. Så at jeg troede, at det ville være på linje med Danmark. Man kan undre sig over den forskel, den store forskel mellem Danmark og Sverige. Ja, det jeg ved ikke. Det kan man. Men det er jo rigtigt, som du også siger, Søren, altså hvis man skal dybere ind, så skal man, altså jeg har bare taget nogle på bunden statistik, synes, på, så du bringer det, fordi det ligesom giver det. Ja. De statistikker, som folk laver, ja. Og så viser dem dem, ja. Det synes jeg er fint, altså ja. Det er jo, det peger den rigtig. Så hvis man skal dybere ind i det, så skal man selvfølgelig vide mere om datagrunden, ja. Det er klart. Yes. Ja. Nå, men det var jo sådan det samme som jeg. Ja. Nej, okay. Med Sverige. Ja. Marke? Jeg har noget helt andet til, du nævner nogle punkter om med forsynssymbolet. Det andet forsynssymbolet, her der ligesom udtrykker eksplicit Kristi genkomst. Ja. Og også det tredje testamente har en signal. Ja. Og der er det, jeg bare vil spørge dig om, har du også overvejet stjernesymbolet? Har du haft det ind? Det har jeg ikke. Men det er rigtigt, det kunne man selvfølgelig. Ja. Jeg skulle bare lige stikke fingrene i jorden her. Ja. Noget andet, jeg var inde på, som vi måske skulle tage op, men det er mere som en note, men det er faktisk min argumentation for, hvorfor jeg ikke synes, at kosmologi er velegnet. For det er klart, altså, når det kigger gennem det her stof, så kan jeg ikke lade være med, og man går ikke, når man går ind på Martinus Instituts hjemmeside, så kan man jo ikke lade være med at se, at det hedder Martinus kosmologi. Og hvorfor gør det det? Nu står det. Altså, jeg selv markerede det ind, ikke? Der ligger foroverskriften, forside, og så er der Martinus kosmologi. Så det hedder Martinus kosmologi. Og jeg ved ikke, hvorfor det hedder det. Men så hvis man begynder at se på deres beskrivelse, ikke? Og så begynder de at skrive Martinus bøger, for det gør som et åbent tilskud til alle interesserede. Altså Martinus bøger. Altså hvorfor skriver de ikke det tredje testamente? Så skriver de Martinus kosmologi, og så skriver de ifølge Martinus, det er næsten som en indskudt sætning, også det skrider herop. Ifølge Martinus er tiden moden til det, han betegner som som kærlighedsvidenskab eller intellektualiseret kristendom. Og han har i forlængelse her ikke givet sit samlede værk en overordnet titel af det tredje testamente. Det er noget underligt forblommet noget, ikke? Altså, det er en mærkelig måde at skrive det på. Virkelig mærkeligt. Man lægger jo klart afstand til det. Vi mener det ikke, men Martinus mener det, så måske er det noget, vi skal tænke på en gang. Jeg vil bare sige, at jeg kommer ind på det der i eftermiddag. Okay, ja. Så skal man ikke gå videre. Nej, endelig. Det der, ikke lige det der. Jeg gør, men din vinkel er super dejlig. Jeg sidder bare og lapper, men jeg kommer også ind på det. Men med far for, at jeg går lidt i dig bedre. Nej, og så overlapper vi. Vi kan lappe hinanden, vi overlapper, og så lapper vi. Så har jeg faktisk undersøgt, hvor meget Martinus selv bruger ordet kosmologi. Han bruger det faktisk ikke i sin art. Han bruger det to steder. Han bruger det sammen, han siger åndsvidenskab eller kosmologi. Og han skriver allerhøjeste åndsvidenskab eller allerhøjeste kosmologi eller åndsvidenskab. Så det er det, han skriver. Det er det, der står om kosmologi og hvad der skal. Det er i Livsbog 7. Der var en kæmpe diskussion mellem Per Brugs og Martinus.
Det Martinus bestemte jo egenhændigt, han skrev sine bøger. Og Tabuk fortalte mig, hvordan det foregik, at det ord overhovedet kom ind. Han havde ikke skrevet det først. Men Per Brugs, som var derinde, han lagde et mega pres på ham, så der står faktisk, derfor kom det der og konstruktivt eller også en skældning. Derfor blev ordet puttet ind. Ja. Det var faktisk det, der var årsagen til. Det var Per Brugs Jensen. Ja, Per Brugs Jensen. Og Per Brugs Jensen skrev jo offentligt, at man skal ikke bruge det tredje testamente, når man informerer. Det er han jo helt med på. Han tænkte, har han skrevet Den Nye Verdenskuds, dengang Søren og mig og alle også begyndte at skrive i 2005-2006. Og så kom Bysgaard. Bysgaard skrev jo også klart, at man skal overhovedet ikke bruge det. Man skal slet ikke bruge det, det er direkte skadeligt. Og det er så på Per Brugs Jensen også, det er helt galt at bruge i verden. Og det er en af Martinus' elever, der sidder ved hans fødder i 10 år. Han sagde, han fornægter det jo også. Det er interessant oplysning, at det er den måde, det er kommet ind på, fordi ja. Man undrer sig virkelig, for de passer slet ikke ind i noget med Martinus. Og nede ved... Men det andet, jeg så hæfter mig ved, ikke, det er, at Martinus bruger det så i sammenhæng netop med den nye verdensstat, verdensstatens højeste regeringsmedlem, hvor de rekrutteres. Så jeg tænker, det er godt sket, at det kommer til at hedde kosmologi en gang, når alle er enige om, hvad kosmologi er. Nej, men jeg tænker på verdensdagen, altså et eller andet sted. Nej. Det er, hvor man lige bruger kosmologi inden for videnskaben. Det er jo the science of dark holes and the dark cosmology. Det kommer til. Fordi hvis så man går videre og søger i artiklerne, jeg kan jo ikke søge alle artikler, fordi jeg søger de artikler, der ligger elektroniske, det vil sige de artikler, der har været bragt i Kosmos fra 33-37, skal jeg søge på. Og der har jeg fundet det i 7 artikler. Og de er så baseret, og det skal man så også vide, de er jo baseret på foredrag, der bliver arbejdet af andre. Der er kun en af de her artikler, hvor jeg har fundet det, som Martinus selv har skrevet. Jeg behøver ikke at gå igennem det, men de her 2 artikler, de er bearbejdet af Mogens Møller. Den der er bearbejdet af Mogens Møller, det er de begge. Der er altså en af Martinus, hvor han skriver det i et kontaktbrev. Og så hernede, det er også lidt interessant, rimelig nogle mærkelige ting, men den der Kristi genkomst, den der artikel, den kom jo først i Kosmos i en temmelig meget bearbejdet, omskrevet og omstruktureret form af bearbejdet Ove Terkelsen. Det var næsten ikke til at finde ud af, hvordan det hang sammen med det, Martinus skrev. Det er sådan meget rundt på. Ja, man kan jo sige, at de 2 første øverste der er jo skabt før Martinus jo, som du siger, i 1971 først definitivt proklamerer, at hele hans værk er den tredje testament. Ja. Så det har jo været sådan en uklar periode, og så vidt jeg husker, så var Per Brugs Jensen jo sammen med Martinus før 1971. Okay. Og der er det jo så, altså, hvor det gynger lidt egentlig, og Martinus kommer først efter 71, og han siger, nu er det altså helt sikkert. Det der sker, Per Brugs Jensen var chefredaktør på Kosmos i 60'erne. Den dag han satte sig i stolen, der hed det ikke Tidsskrift for Martinus Åndsvidenskab, men Tidsskrift for Martinus Kosmologi. Han som chefredaktør ændrede navnet på godt nok. De 10 år ændrede det. Samtidig med, at Tage fortalte mig nede på skiltet, der stod nede ved Mariendalsvej, der er lige foran der, hvor man går ind ad døren, der stod Martinus Åndsvidenskabelige Institut, og så var der nogle drenge, der havde sådan stået og drillet derude og sige, Martinus Åndssvage Institut. og det brugte Per Brugs Jensen som argument for, at det skal ikke hedde åndsvidenskab, så derfor brugte man kosmologi. Jeg har fortalt, han har hørt samtalen. Men man kan se, at det er jo så også en udvikling for Martinus selv i det. Jo. Altså, at han i Bind 5 selv siger, at han nævner flere gange, at det er det tredje testamente, men uden at det sådan, som du selv sagde senere, kom til ham som en titel. Altså, fordi han lavede selv titler, men det var ikke altid, de var med. Og så kom de rigtige, så bagefter. Så det var først i 71, at den sådan definitivt kom igennem, forstod jeg på, hvad du sagde før. Ja. Men det er jo det, vi lærer op i, hvis vi laver en bog, for eksempel. Ham, der lavede noget med The Great Gatsby, han lavede jo, det ser man, når man ser filmen, han kaldte den jo The Gatsby. Og så sidst går han bare, The Great. Altså, det er en arbejdstitel, og så lige så er den der bare. Ja.
Og der er også det ved det, den 13. august 1978, 2 dage efter hans fødselsdag, hvor han sad i Falconer, eller hvor pokker det var, Sheraton, og talte for 1500 mennesker, eller 1200 mennesker. Der stod han og talte om alt muligt, men 3 dage efter, sammen med 2 amerikanere, og 3 amerikanere, 2 kinesere og dansker, så havde han ude vandløse og sagde det til 8 mennesker, at og med omslaget, det er det 3. testamente. Han sagde det ikke 3 dage før, fordi, og jeg spurgte Tage, hvorfor han ikke kunne få det igennem, de ville ikke forstå det. Så han sagde det til 7, der forstod det. Og så næste år i 79, du siger, der kommer det jo fra, der siger han, nu kan jeg sige det. Og allerede i England, der holdt han et foredrag, det kan man se i engelsk kosmos, The Third Testament. Det holdt han i 76, 77 eller 78, ikke i USA. Han lavede simpelthen et foredrag i London, der hedder The Third Testament. Eller en anden engelsk by. Jeg kan ikke huske, om det var i Birmingham, men det var i hvert fald derovre. Og det er allerede i midten af 70'erne. Man kan officielt The Third Testament and Martinus, Spirit of Science. Så det er bare fuld sving. Ja. For mig der adskiller jeg, det er med talsmand, den hellige ånd, og så titlen Det Tredje Testamente, fordi jeg ser, at Martinus fra dag 1 vidste, at det, han skulle give, det var talsmand, den hellige ånd. Det var Kristi genkomst. Det vidste han. Og det kan jeg så også sige, altså. Men titlen, den kommer så, som du så opruller det i løbet af 70'erne for værket. Men han har hele tiden vist, og det står som en rød tråd igennem hele værket, at det er talsmand igennem hele ånden, Kristi genkomst, Kristus missionens fortsættelse. Altså det står i forskellige formuleringer, bare ikke så den titel, hele værket får der i 70'erne. Så der har ikke været tvivl, altså der har ikke været tvivl i Martinus om, hvad det var, han skulle give videre med. Altså, Som jeg opfatter, så bruger han jo det der kosmologi også, måske for at komme folk i møde, ikke? Fordi han, det er det, folk gerne vil identificere værket med. Og så kommer han dem i møde på den måde. Men så kommer det, der så kommer til at ske, det er, at instituttet bruger det som begrundelse for at kalde det noget andet, end Martinus ønskede, det skulle hedde. Så de falder ham lidt i ryggen der, synes jeg. Jo, og jeg tror også, det er så min anden pointe, ikke også, for jeg tror faktisk, at instituttet, jeg spurgte sig det her, ikke også, bare lige for at se, altså hvad det er, Martinus, han, altså, når han taler om det tredje testamente, ikke også, så bruger han jo alle de her betegnelser, ligesom for det tredje testamente, kosmologi, det kommer helt hernede, ikke? Så han bruger det faktisk, ikke? Men det er sådan set bare igen, altså, så det er tydeligt godt, den pointe. Det vil sige, det der artikler kun skrevet af ham selv. Altså det her er bøgerne, det her er hentet fra bøgerne, og det her er hentet fra artikler skrevet af Martinus i den der periode fra 33 til 97. Og ja, den der er jo ganske klar. Yes. Ja. Der er også eksempler på, jeg studerede det meget sammen med 2-3 andre der i 2003-2005, og der er også flere kosmosartikler, hvor der er sat lavet stykkeoverskrifter med kosmologi op i. Og der har står han det jo ikke, han siger det jo ikke i foredraget, når man sammenligner med, hvad han siger, så står det, det var bare puttet ind. Der har jeg i hvert fald, jeg var også inde og tale med dem om det i 2003-2004, de indrømmer sådan der, så der har man bare puttet ind. Det er dem, der er redskab og taler, ikke? Jo. Så meget af dem, der er ude i politien, uden at have sagt det. Ja. Man er ligesom, Men så tror jeg lidt, at man skyder sig selv i foden ved at tro, at man går nogen smart vej med at kalde det kosmologi. Fordi hvis man, altså fordi, det er jo det, så det er jo kommet til det, du siger, du sagde før igen også, at kosmologi er netop det, der videnskabeligt set refererer det til universets materielle struktur. Og det her citat, det er simpelthen taget fra den store danske encyklopædi. Så det viser noget om den opfattelse, der findes blandt forskere. Og eller også bruger man det religionshistorisk betydning, som nogle mytologiske kosmologier. Det er sådan de to betydninger, ikke? Men det betyder jo så igen, at problemet er, at de allerede har en etableret betydning i kulturen. Og hvis så man begynder at bruge det på en helt anden måde, så føler folk sig jo snydt. Ikke? Fordi, altså, jeg har jo selv oplevet det også blandt naturvidenskabeligt interesserede, når man så taler om Martinus kosmologi, ikke også? Altså, de siger jo, det er totalt misvisende, fordi kosmologi er noget helt andet, og det, der er kosmologiens kernebegreber og problemstillinger, de bliver ikke behandlet i det tredje testamente. Så på den måde, så kommer man kommer ud i nogle konflikter med kulturen, som man ikke er klar over, fordi man lever i sit eget, og det tror jeg, fordi man lever i sit lille eget subunivers, ikke? Altså, Per Brugs, han var sådan en populær videnskabelig interesseret, og ville gerne gøre sig, ikke? Men var ikke videnskabsmand selv, og går galt i byen på en eller anden måde. Ja,
Jeg tror også, du har ret i. Prøv lige at rejse op, fordi du ved jo ikke. Du har ret i, men jeg tænker også, at det er jo meget fint, at, at ordet har to betydninger der, fordi det tredje testament, det skal jo også sammenføre videnskaben og religion. Så, det, så på den måde, der er der også noget godt i ordet, kan man sige, ikke? Jo, men det er bare det, den sammenføring, altså den sammenføring, den finder man først sted, når man har tilegnet sig værket. Altså man kan ikke, og ordet går ud, før man kender værket. Ja, men måske er det ikke lige godt lige. Så det er egentlig først, det begynder først at give mening, når man ligesom ser kosmologien, altså Martinus kosmologi som kosmologien, altså som det, der forklarer alt. Jeg synes, titlen modarbejder sig selv som introduktion. Ja. Jamen siger han det ikke selv, at det ville være provokerende? Altså han ville jo blive betragtet som sådan en religiøs fantast, hvis han kommer og starter med det tredje testamente og forklarer, hvad det er. Det vil man da føle som en... Altså folk er jo trætte af religion og synes ikke, at det... Altså, så vil han jo blive betragtet som det, man sagde Sindal. Jeg kender ret meget deroppe fra. Der blev han betragtet som en fantast. Nå, det er ham fantasten, hvis man spurgte efter. Ja, kender I ikke Martinus? Ja. Nå, ham der fantasten, siger man så. Ja. Og det siger han da lidt selv. Jeg synes også, du sagde det. At han ville jo ikke komme frem med den titel før lige til allersidst. Nej. Så det har han da vist hele tiden, hvad det var, han lavede. Nå, men det, som jeg så forstår, det var, at han jo brugte talismand, den hellige ånd, og det kunne alle relatere til, uden at gøre ham til en fantast. Mm. Det er sådan, jeg har forstået af hans budskab, som til og med fra starten af, frem for at sige enten kosmologi eller det tredje testament. Ikke? Jamen, det gør jo ikke noget, at han først man finder ud af, hvad det er ved. Nej, det er jo indgangsinteressen for det. Man skal også huske tidsånden. Vi lever jo i tidsånden. Og det er i, at jeg husker det jo tydeligt fra gymnasietiden, at alt det var Karl Marx, ikke? Og Gud var død, ikke? Altså, det var jo meget tydeligt, altså, det var jo, var der ikke rød, der var død, ikke? Altså, det var jo ret barske tider dengang, på både universiteter og på gymnasier og sådan noget, ikke? Du var helt ude i kulden, hvis du var bare lidt lyseblå, ikke? Så var det helt galt. Og man levede jo i en tid, hvor der var religionsforskrækkelse i den grad, jo. Martinus sagde til, jeg tror det til Rolf, det er Rolf, der var bredere, det tror jeg, at omkring år 2000 vil det igen blive populært at tale om guddommen. Og der kunne han jo se, at det kom ind omkring år 2000, og hvad sker der omkring år 2000? Der vælter det ud med bøger fra Kalifornien selvfølgelig som det første. Ja. Senere kommer vi med handlen her i Europa, tyskerne, og vi kommer også guddommelige samtaler. Ligesom du smed bøger op der med 10 bøger, så kom der jo 20 bøger op fra Tyskland og USA om guddommelige samtaler og alt det der. Det vælte, der var jo simpelthen åbent for bevidstheden for det. Martinus arbejdede, han må jo bruge de der værktøjer, de mennesker, han kunne bruge. En af de hans stærkeste kræfter i rådet dengang, for mange år siden, det var Ibn Sina. Og han tækkede og bad Martinus om, om ikke han kunne skrive bøgerne uden at bruge ordet Gud. Altså livets bog, om ikke den kunne skrive, så vi kunne tage Gud ud, og guddommen, det kunne tages ud alle vejen. Og så sagde Martinus, det kan jeg da ikke, for det er guddommen, jeg skriver om. Det er faktisk det eneste, jeg skriver om. Så han er jo, det var ikke så, det var godt for Ibn Sina ude på Schweiz-centralen, hvor han var en stor kanon, og så fortælle sig med, at han uddommer, han beskæftigede sig med. Vi levede jo i en ateistisk fase, hvor det var ikke populært, at vi kunne, som Rolfors sagde engang, han sad ikke ved sin svigermor, på Gudsmin, der havde boet sammen med Maria, så, når han skulle hjem os og tale til far og mor, og så var han jo kommet i den periode, hvor han forstod, det handler om det tredje testament. Ja. Der blev sgu meget stille rundt om bordet. Ja, han sad og beskæftigede sig med sådan noget. Ja. Altså, det har været mega besværligt for mennesker. Det er lidt lettere i dag. Og ser stadigvæk mega svært til inde på vores egen sag, men ikke her på livets skole, så der har aldrig været problem. Men der har slet ikke været noget problem. Vi har det jo på London, der står det der jo op, The Third Testament. Og vi siger det bare, det er jo det, der er det helt... Det åbner jo det værk, for det åbner jo til kulturforståelse. Det er kulturbærende. Ja. Hvad var det? Lige en kommentar til det, så vil jeg også sige, at måske, at, altså hvis man siger, at man kalder det kosmologi, så kan det være, hvis så man får nogen i tale, som man ellers ikke vil få i tale, så tror jeg bare, det vil være de forkerte. Fordi så vil de tænke, at det, så vil de netop altså tage det på ordet, og så vil de tro, at det er noget andet, end det er. Hvorimod hvis man bruger det tredje testamente og forsiden, og sådan som værket præsenterer sig selv, jamen så kan det godt ske, at det støder nogen væk, men
For de mennesker, der ligesom er ude efter at få svar på tingene, der, vil, der er det den titel, der vil appellere. Altså der, fordi der simpelthen ligger en... det jeg prøver at sige, ikke? Det er, altså, mener simpelthen, der ligger et åndeligt indhold i den titel, ikke? Som simpelthen taler til mennesker, der er på bølgelængde. Ja. Men ikke de været styret ovenfor, at det skulle den vej rundt netop for ikke at blive betegnet som en sekt? Ja, jo. Det tror jeg, der er sådan. Ja, ja. Ja. Altså jeg kan da tage mig selv som eksempel i det her, at da jeg stødte ind i det sådan gradvist sidst i 70'erne og sådan kom gradvist ind i de 80'erne og tog alvorligt fat i det sidste 80'erne, så kom jeg da fra en meget strengt ateistisk fase, og jeg vil sige, at jeg havde nogle problemer det der med bønden der. Det synes jeg godt nok var svært. Men jeg kunne jo se, at alt andet hang sammen, og så måtte jeg jo sige, okay, hvis alt andet hænger sammen, så må jeg også tage det dermed. Og det må jeg sige, nu har jeg jo taget hele pakken til mig med stor fornøjelse, men det er jo nok rigtigt, at det var jo nok mange, der ikke ville tage sig af det i begyndelsen. Og Martinus var også jo afhængig af, at der var nogen omkring ham, ja. I begyndelsesfasen. Og det er også nok derfor, at han til allersidst proklamerer det med så stor styrke, at det er det tredje testamente, og først til sidst gør sig stor opmærksom på det. Ja. Ja. Hvis jeg havde været i Martinus rum, så ville jeg også have været meget, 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 meget forsigtig. Fordi Jantelovens fædreland stiger op og påstår, at man er forfatter til det tredje testamente. I ved, hvor kort vejen er fra Sindalen på Vestkysten og til Indre Mission. Man ville nok have fået besked på, om man har fået taget munden for fuld. Jeg forstår godt, at han var for sent. Ja. Det ville jeg også have. Jo. Det er klart. Ja. Undskyld, Johan først. Undskyld, Peter. Johan og Marke, der sørger. Det tredje testamente var jo i den ånd, når man kigger tilbage i tid, som nu jeg gør, det er jo den rene vare, det tredje testamente. Hverken mere eller mindre. Ja. Og så er det klart, det er han, der siger, at han kunne ikke sige det før. Ja, til allersidst. Ja. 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 Så var det simpelthen bare, det var lidt markigt. Den rene vare og det tredje testamente, nemlig. Mm. Nej, det er lidt det her opgør med, det, med Gud. Altså er det ikke et opgør med guddomsbilledet? Altså den længst levende afgud har vi en småbund, hvor der simpelthen er et opgør med den her fadergud, der sidder med et hvidt skæg og med pegefinger og skaber. Ikke? Det er jo det opgør, som jeg tror mange, der læser analyserne, har i sig, men egentlig ikke formår at se det som det tredje testamente nemlig skal formidle kontakten i første omgang analytisk til den guddom, der ikke er en julemand i himlen. Men altså, det er simpelthen det, og det er det skisma, vi lever i, lidt i vores ateistiske tidsperiode. At vi Gud og det hellige, så projicerer vi det over på det trosreligiøse, og så kan vi ikke sige åndsvidenskab. Så må vi hellere opfinde et ord, som ikke er Martinus kosmologi. Vi husker bare det sådan. Jeg ved ikke, om det er lidt præcis, men altså, jeg tror ikke, at Martinus, han var parat til at holde folk væk. Altså, de, på en måde er det jo så, hvad hedder det, tærskens vogter, ikke? Hvis folk ikke kan tage, at man bliver ledt ind i de der baner med religion og Gud. Men hvis ikke man kan tage det, så spilder man så tid til at studere det, ikke? Altså, jo. Må jeg sige noget før, Henning? Ja. Vi sagde Henning først. Jeg ved ikke, hvor det stammer fra, men Martinus, jeg har læst et sted, at han var blevet spurgt, hvis han med meget få ord kunne sige, hvorfor han var her. Så sagde han ikke, at for at fortælle om, hvordan det hele hænger sammen, så sagde han, for at lære menneskene og elske hinanden. Og det er fordi, at det er den naturlige udvikling, evolutionen. At hvis ikke han er værre, vi vil komme til det alligevel, men han giver os godt nok et skub. Et spark. Jeg kommer også i tanke på, at noget Tabuk fortalte. Tabuk, det var Martinus sidste personlige sekretær de sidste 15 år, der regnskaber og alle mulige andre ting. Der kom der 4-5 dage om ugen, så i 4-5 dage.
Og han refererede til mig, Tage, som jeg også var helt vildt meget gode venner med i mange år. Og der siger han jo, at han spurgte, at Per Turell havde også sagt, at da han lavede det omslag, det, han kom jo, han omgives jo Per Turell en hel del i de senere år der. Og så har kommet det der omslag på efter 13. august 1978. Og så var jeg sagde til Turell, det var nogle forfærdelige billeder at sætte på. Altså det var det der. Så sagde Martinus, hvis ikke en læser kan acceptere, at der stod også det tredje testamente, hvis ikke de kan acceptere omslagssymbolet, så er de slet ikke modnet til at læse bøgerne. Punktum. Så det er jo klart, hvis det, og det er helt sikkert, hvis ikke Martinus havde sagt det, så havde det heddet noget helt andet end det. Det er jo helt sikkert. Der har været stor modreaktion mod Martinus bestemmelser. Man kan vel også møde værket for tidligt. What? Man kan vel også møde værket for tidligt. Det er høje energier, ikke også? Jo, jo. Altså, måske er det fint, det er beskyttet lidt. Jo. Ud, altså, ud af hver mand. Altså. Ja. Til din kommentar der vil jeg sige, at man kan også komme ind i den forkerte Martinus-kreds for tidligt. Komme ind i den forkerte hvad? Martinus-kreds. Nå. Altså Martinus Institut-kreds. Det var en meget timelig udtalelse. Eller forkert. Der er jo ikke noget, der er forkert. Så bliver det først Djurl og så han. Bare en kort kommentar, jeg har mærket til en af overhitten, der skriver du det tredje med jøde. Er det fordi, det er et citat? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Ja, jeg vil bare lige... Var det i forbindelse med det tredje testamente, eller var det tredje? Det er tredje testamente. Ja, så er det nok. Så men, det, altså, jeg vil bare lige... Det vil være en fejl. Altså, det er nogle gange stavekontrollen, så du ved, den laver det op. Ja, jeg vil bare så, lige... Jeg fange det, så... Men der findes en anden tekst, hvor Martinus skriver det tredje med J. Altså, ikke det tredje testamente, men det tredje et eller andet i en anden sammenhæng med J. Og så skriver han det tredje testamente med I. Det var også rigtigt. Ja. Jeg mener, at det er det tredje testamente. Ja, det skal vi tjekke. Ja. Jeg vil lige sige, inden Hanne siger noget, så vil jeg sige, der er nogen, der har rettet det. Der er tre ord, han altid... Han gik over til den nye retskrivning på et tidspunkt. Han, om formiddagen, så skrev han livets bog i... mange år, den gamle, og så senere spørgte den, om efterhånden de andre med den nye retskrivning. Der var tre ord, han beholdte den gamle retskrivning. Det er ordene linje, vilje og tredje. De er altid skrevet med i, selvom de alle tre. Og der, hvor der står tredje der, der er ikke Martinus, der har skrevet. Der er nogen, der har rettet det. 100% sikkert. Han har ikke en eneste gang nogensinde skrevet tredje med jod, nogen steder. Og aldrig vilje nogensinde med jod, nogen steder. Og linje med jod, nogen steder. Det er, det er simpelthen ikke Martinus. Og det har vi undersøgt helt til bunds. Det ved vi alt om. Og det, de er gået alle tre gange, men det har taget fra en anden tekst, der er beklager. Og så er det Hanne. Det er 100% rengørende kærlighed. Og den er tasken svogter på forsiden. Så er man advaret. Så er der ikke så meget, der er tvivlet. Så kan man så se, om ikke det er kærlighed, så er det ved noget. Og det er. Og så er for en advarsel, som det er på første. Ja, altså, jeg vil jo også sige, at jeg har jo hørt Erik Weigel, som var sekretær på instituttet i mange år, jo refererer til det møde, hvor Martinus jo vedtog, at det hed med tredje med I, og det har, så vidt jeg husker, har han også direkte fortalt det ude i Brøndby. Men det var det. Er det ikke rigtigt? Han kunne sige til mig, jeg har hørt det. Ja. Han sad ved mødet den dag, det blev besluttet. Ibs Leichter havde foreslået, at det var med J, tredje, og Weirauch sagde, det var med I, og så sad Martinus stille og roligt og sagde, det skal være med I, for det er penis. Ja. Han er også skeptik, og det er lige, prøv at lægge mærke til, linjen er jo her, og hvis du går ind ved I'et, og så putter, den der kan det her eurytmi, J, det er slapt. Og I'et, det strækker op mod guld. Der er jo energi i ordene og i bogstaverne. Det er tilfældigt. Det er langt smart. Så han har bestemt det, og det er båndoptaget. Altså, det ligger et sted. Så det, han har selv besluttet, at man så omgjort hans beslutning, fordi man vidste bedre. Men det er Martinus bestemt, at det var sådan. Ja, det er jo mega smukt, at du har lige kan. Det er du har så det ord, der er lige gået. Ja, det er sådan. Tre ord, der er den også lige i alle. Nå ja. Ja, præcis.
Er vi kommet hele vejen rundt så, næsten? Er vi løbet tør for spørgsmålet? Altså, jeg vil da godt underbygge det der I og J med energierne. Energierne i I, der er der noget power, og der skal være power i det der. Det er, nu siger jeg, det er min ord. Der skal være power i I'et nu, fordi det skal overleve det andet. Og J er mere blødt. Punktum. Sådan oplever du også. Det er helt forhjertet. Det er, sådan er det. Det skal have det gjort med sig. Det er det, der er ved før med marken, så vil jeg lige sige, at der er et hospital i Berlin, der helbreder folk udelukket ude fra Rudolf Steiners øjehulmi. Der kan man få hjerteslaget tilbage i det rigtige slag, hvis man kommer ud af det. Jeg selv brugte det på et tidspunkt. Og der gik man hver morgen og lavede nogle bogstaver. Han lærte lægerne simpelthen om, de gør ikke, de har helbredet på bogstaver. Hidde de sådan, det er overfuldt. Og jo, det, så står du sådan som en slap karklød. Altså, og du går og laver A'er og I'er, du bliver helbredt på, du siger ikke engang noget med munden, du gør det med, jeg kan ikke huske, hvordan man laver det mere. Det gik hver morgen et halvt år at lave det her. Du gør det med kroppen, du går og træder bogstaverne. Hvis du skal have A eller I eller O eller alle mulige, men J bruger man ikke, det er slamt. I, det er powerfult, det strømmer mod det guddommelige. Og ja, Marke. Tredje med I. Det kunne jo også være en direkte reference til hovedværket, Livets Bog, som sidste bind udkom i 60, mener jeg, bind 7, og det blev, altså, da retskrivningsreformen kom det i 55, så fortsatte Martinus 48 og modificeret i 55. Så der har han jo skrevet Livets Bog, altså flere bind efter 48 og skråstreg 55. Så det kunne også være en direkte reference, det tredje testamente, til selve hovedværket. Livets bog er hovedværket for det tredje testamente. Altså det er hovedværket i fællesværket under fællestitlen i det tredje testamente. Ja, så vidt så godt. Og så Livets Bog vil ikke komme i 32. Retskrivningsreformen kom i 48, modificeret i 55, og der med retskrivningsreformen i 48, der laver man I om til J. Blandt andet navnord med små og alle mulige andre bolleå til fra A til bolleå og sådan noget. Men selve Livets Bog, hovedværket, bliver jo fuldstændig kontinuerligt skrevet ud fra de gamle retskrivningsreformer, eller før den gamle, altså efter den gamle retskrivning, før retskrivningsreformen i 48. Så det, jeg sidder lige pludselig og tænker på, det er, at det tredje med I er også en direkte reference til hovedværket, Livets Bog. Fordi det er stadig gennemgående, selvfølgelig også i 60 med Livets Bog, bind 7, da det bliver udgivet. Det må jo så blive 12 år efter 48. Med I, altså og med den gamle måde at skrive på. Så det tredje testamente med I, det er en direkte reference til hovedværket. Og mange gange, når jeg læser også rådsreferater, så ser jeg, at Martinus swapper mellem Livets Bog, det tredje testamente. Altså, at han ligesom siger, at Livets Bog, det er det, der er afsluttet. Og så er det andet ikke, altså det er sekundært for Martinus, alt det andet, han har givet, men alt det, han også har givet, det får sig titlen, det tredje testamente. Giver det mening? Ja, det tror jeg. Men det, man skal bruge at tænke på, når han nævnte før med, du skriver, retskrivningsreformen kom i 48, fordi man ville ikke være så tysk. Man ville være lidt engelskagtig. Det er derfor, man gjorde ligesom englænderne gjorde. Men man ville ikke være tysk. Men derfor tog man det der med navneordene, der startede med stor begyndelsesbog. Det var tyskerne. Vi skal ikke være noget med tyskerne at gøre, så vi gør ligesom englænderne. Derfor kom reformen i 48. Men prøv at forestille dig, at prøv at prakke, han stod op nogle 4 måneder, sad og skrev til kl. 7. Der var ro i butikken, ikke? Og du ved, så sidder han, prøv at forestille dig, at du skulle sidde og skrive hver morgen der på Livets Bog i 12 år med gamle retskrivning. Så om eftermiddagen, så sidder du måske og arbejder med andre bøger, så laver du, så skriver du, så du bliver helt over, så skriver du med ny. Prøv at forestille dig, at han er helt, det er jo helt bevidst. Altså, han kommer af, og så går vi over og skriver på en af småbøgerne, så skriver du med en ny retskrivning. Prøv at tænk, hvad du har gjort. Ja. Så jeg har også forstået det, hvor du siger med, at Martinus siger, at hvis jeg prøver at gøre det præcis meget så meget ud. Hovedværket, Livets Bog, gør, at vi som jordmennesker
kan få kosmisk bevidsthed her på vores klode. Så det er igennem hovedværket igen, vi får, altså det er hovedværket, der ligesom driver titlen Det Tredje Testamente. Og det underbygger jo også lige det, som Jan siger, at det er hovedværket, hvor Martinus 12 år efter 48 der skriver på den gamle måde, og så laver artikler og andre ting på den nye retskrivning. Men det er hovedværket, der virkelig cementerer, at vi nu kan få kosmisk bevidsthed for første gang her på vores klode. Men det morsomme er, at han, hvis man ser på hans breve, så bliver han jo ved med at skrive med gamle retskrivning langt ind i kommunitiden, han har sagt. Man kan også finde tilfælde, når man ser på manuskriptet til den intellektualiserede kristendom. Der falder han tilbage og skriver nogle ord med subjektiv, med stort begyndt sprogstav. Ikke? Altså det er ligesom, det falder ham naturligt at skrive på den, efter den gamle. Jeg havde også en gammel mormor, hun kunne sgu da ikke. Altså, hun blev også ved med at skrive. Altså, han er jo en gammel mand, altså han kommer fra en gammel tid. Selvfølgelig. Og han har skulle dressere sig selv for at skrive. Han har simpelthen skulle lave sådan en selvdressur for at sige, at der skal jeg ikke her. Nu skriver vi menneskets skæbne, der skal være med det nye. Ikke? Og prøv, er det jo også logisk, at i 48, der kommer retskrivningsreformen, så til sidst, der må man bruge det i en overgangsperiode fra 1948 til 1955. Der må du ligesom gøre, hvad du havde lyst. Og 55, der var den, så var den ny. Så var den reformen endelig og gyldig. Men det, som der er ved det, det er jo, at hvis han havde ment det i 1948, så havde han jo skiftet over til, så havde han jo sagt, at de sidste tre ben af livets bog, de kører det bare med nye retskrivning. Og de 44, de kører med gamle. Det er logisk. Det er jo fuldstændig logisk. Nej, så havde han jo gjort det. Jamen så har jeg også det, Jens siger. Jeg talte med en professor på Københavns Universitet om det, han sagde simpelthen, at det er jo klart. Han har besluttet det, altså. Ja. Altså det er jo logisk. Det ville man jo bare sige, først at vi har bedt, nu går vi over, for nu fra i dag, for nu er det 1955, eller nu er det 1948, så kører vi bare det hele på en ny retskrivning. Jeg tror, at 48 er det begyndt at gøre det med småbøgerne. Så har man bare kørt det hele. Det gør han ikke. Den undtagelse, han laver helt bevidst, i en livsbog, det kan han rundt at køre igennem alle årene, mindst 12 år. Og så det er jo klart, han vil ikke lave skift i den, og også det der med, men det kommer med, du måske ind på, det er det med pagineringer og det der. Ja, det er lige meget eftermiddag, eller hvordan det er det der. Men det er jo klart, at man kører jo konsekvent, han gør jo konsekvent. Det er også den samme energi, der bliver i den. Der kommer den samme energi, så bliver det jo sådan noget, hvad er nu det? Og jamen, hvis du læser alle kosmoserne i 1900, og så må Uwe Voldby skrive, jeg har mange møder med Uwe Voldby, men Uwe Voldby, han skrev for eksempel og refereret til et eller andet, hvor han siger mig, hvad han henviser, så siger han i livets bog 3, side 1125 stykke det her. Han har refereret både til sidenummer og stykkenummer. Og det var fuldstændig normalt i hele Martinus levetid. Det er først, da fatter falder bort, så spiller musen på bordet. Det er noget andet. Altså, der sker der noget. Så kommer der rave i psykologen. Er det Hanne? En af de aller værste eksempler, jeg har faldet over via læsning, var, at da man ændrede det store F i forsynet til et lille F, så ændrede forsynet sig fra at være et navnord til at blive et udsagnsord. Forsynet. Altså, der er i min verden en himmel til forskel på, om F er stort eller lille. At være forsynet, det er et udsagnsord. Men Anne, det er jo rigtigt, fordi man ved jo ikke, hvordan, der er mange ting, når Martinus skriver med store bogstaver, ikke også? Altså, hvad er det så, hvis han så skulle have skrevet det med småt, hvordan ville han så have skrevet det? Jeg er jo godt med, det er slet ikke, når der står forsynet med lille, men jeg skriver altså hele sætningen, for ellers så fatter jeg jo ikke med lyden her. Jeg kan ud af hele sætningen og regne ud, at det må være forsynet, og det ikke har en skid med rumor eller kartofler at gøre med. Før den bliver om to minutter, så vil jeg lige sige, at der er også en profeti i den hebraiske bibel, eller Toraen. Der står jo, at før loven er i sin fulde udfoldelse, altså alle loven er gået i opfyldelse, så er ej det mindste bogstav forandret. Gået til grunde. Og det mindste bogstav i alfabetet hos jøderne, det er I.
Aha. Så det var det. Dem, der arbejder med at ændre det der, de arbejder med selv i solen og månen og galakserne og forsynet. De får ikke det med forsynet. De har... Hvad skal jeg så sige? Ingen. Nå, jeg skal sige tak. Nå, ja. Jeg vil drede ham lidt. Ja, fordi han har virkelig læst så godt ind i livets bog.